Johnny Skatten, hvad er det? Ronny for fanden, ja, det er det, de hedder. Nu skal vi høre. Jeg faldt over ind i din video en dag, jeg vil sådan inde søge på nettet. Ved du hvad, de er fandme fugle. Altså, jeg sidder og søger på at lede efter noget jøstjagt eller noget pjat, ikke? Og så ser jeg ind i din video og tænker, hvordan man skruer damer. Det skal lige se, om der er andre, der kan finde ud af det. Jeg er fuldstændig gal i hovedet med det der pjat. Det er jo fuldstændig åndssvagt. Er det en hue? Hvad er det for en hue, du har på? Jeg kan slet ikke tåle det. Altså, vi skal lige have håret til at stå ordentligt. Så nu skal jeg fortælle om, at man skruer nogle damer på. For det første med dansen, hvad var det, de kalder det? Jumpstyle? Er noget pjat. Jeg gider det ikke. En god lancier, det kan vi lide. Det er en dejlig folkedans. Det er en skøn, og så inviterer man damen op, efter man har danset det med hende. Så skal du have et glas Bourgogne. Bourgogne er en dejlig drink, ikke? Det der absint, hvad hedder det? Absint? Ja, det er noget pjat at drikke. Så når man så har budt hende på en lille Campari og en lille Bourgogne og siger, hey, skatten, jo et 40 kroner, hvad er det for noget nærpjat? Nej, en minimum 500 kroner. Skal jeg have noget at leve for det lille tøst barn, ikke? Nå, men så tager hende ud af pizzeria. Jeg blev jo vanvittig af at høre på det pjat der. Nej, man tager hende ud på noget sushi bar eller et eller andet. Det har man jo fået lov at låne fars Mercedes, når man så kører hende derud med stil, ikke? Og når man så tager hende hjem, så voldknipper man hende ellers bare. Det er jo sådan det er. Det er jo sådan det foregår. Vi gider ikke alt det der pjat med sms'erne, og det er jo fandme noget pjat. Jamen jeg gider det ikke. Ronny, skatten, du er en pjatgøj, og det er noget værre noget, du har lavet. Det er simpelthen noget pjat, så jeg vil lige sige til dig. Ja, sådan er det. Ronny, skatten. Det er noget lort, du har lavet. Ikke? Fedt. Skide godt. Ronny, for fanden, du er den strengeste, ikke? Du er den strengeste af de strenge. Jeg gider det ikke. Drop de der videopjat der, det er for meget. Hvor stopper man der? Er det... sådan? Er det den der? Nej. Nej, sådan.